Kære Birte, skru lige ned for deadline og snup dig et stykke nikotintyggegummi. For vi har lige noget, vi vil fortælle dig. Som dig, vil vi løse alle konflikter. Bare tag det jo som en leg. Du ser det god og tror det bedste i folk. Du gør Baune jo til det bedste. Gør hver en kollega stolt, yeah. 25 år af dit liv, jubilæum. Har bygget din klub op, dit eget lille imperium. En flyvende far, må du altid bakke os op. Spred og klæd til alle børn og nægt at stoppe. Du som en flyvende far, må du altid være der. Uanset hvad vi gør, så bakker du os op. Tænk en gang, hvis alle her i verden var som dig. Ja, når jeg bliver voksen, så